Godmorgen alle sammen og hjertelig velkommen til den her video. I dag har jeg altså tænkt mig at vlogge, fordi det bare er mega lang tid siden, jeg sidst har filmet. Sidst jeg filmede, det var, da jeg var på ferie i Spanien, og det er altså alligevel ved at være nogle uger siden. Jeg tror bare lige, at jeg havde brug for os at holde lidt ferie, og så har jeg måske også følt mig sådan lidt idéforladt til, hvad jeg kunne filme til jer. Men i dag vil jeg filme en vlog, fordi det kan jeg mega godt lide at filme, og det ser også ud til, at I rigtig godt kan lide at se de videoer. Det er ikke fordi, der skal ske noget specielt. Jeg skal ind til min veninde inde i byen, men ellers så må vi se, hvad jeg finder på. Lige nu er jeg faktisk i gang med op i køkkenet og skal til at lave bananpandekager. Det er mega længe siden, jeg har fået det, og det var sådan mega meget en ting engang. Og nu fik jeg altså lyst til det, fordi jeg så en på Instagram spise det. Så det vil jeg altså gå op og lave til morgenmad, fordi nu er jeg også ved at være ret sulten. Jeg er lige kommet op i køkkenet og har fundet tingene frem. Det er egentlig bare ting at bruge, det er en banan, et par æg og så nogle havregryn. Jeg ved, der er også nogle opskrifter, hvor man putter mel i og sådan noget, men jeg mindes bare en gang, hvor jeg lavede det rigtig meget, at jeg bare kunne bruge de her tre ingredienser, og så måske også lige lidt salt. Men jeg vil egentlig bare lige blande det hele op i den her skål, og så skal det over på panden. Og ja, det er altså meget midlertidigt komfur, vi har her. Vi er jo ved at lave nyt køkken, og det laver jeg en hel video omkring. Men I kan lige få et lille sneak peek af, hvordan det ser ud, men det er stadigvæk bare meget sådan værktøj over det hele-agtigt. Men nu vil jeg altså lige få blandet det her op i skålen, og så skal det over på panden. Nu er mit lille pandekagetårn færdigt, og så er det egentlig bare lige tid til at putte lidt sirup på. Det er jo egentlig bare lige for at gøre det lidt sødt. Man kan også bruge sukker, eller hvad end man nu ellers har lyst til. Og så har jeg også lige skåret lidt frugt ud. Det var lige det, vi havde, sådan en fersken. Eller måske hedder det nektarin, men det putter vi også lige ovenpå. Og der kan man også bruge bær og banan og sådan noget. Så det er egentlig bare lige, hvad man har mest lyst til, og hvad man måske lige har i køleskabet. Men så er det ellers færdigt og klar til at blive spist, og jeg er også virkelig sulten nu. Så jeg glæder mig virkelig til at smage på det. Okay, jeg tænker lige, at vi kan lave en lille taste-test. Det smager sundt, vil jeg sige. Og så er det nok også noget, man sådan kan blive med af i forhold til, at der er havregryn i os. Så det er mega lækker morgenmad lige at lave, hvis man har ekstra tid om morgenen. Jeg sidder lige og er ved at gøre mig lidt klar. Jeg skal faktisk gå om en halv time, så jeg har en lille smule travlt. Og så havde jeg også lige mega tøjkrise, for jeg anede vist ikke, hvad jeg skulle på. Jeg føler virkelig altid, at jeg bare har en eller anden t-shirt på, og det er det. Og det føler jeg bare er en lille smule kedeligt efterhånden. Men der er faktisk rigtig mange af jer, der spørger sådan ind til min makeup, om ikke jeg vil lave sådan makeup rutine, sådan min hverdags makeup. Jeg mener også, at jeg har vist sådan noget eller det her i nogle andre vlogs, jeg har lavet. Men nu vil jeg lige prøve at vise jer lidt igen. Så den sådan hverdags foundation, jeg bruger for det meste, det er den her Fit Me. Den er fra Maybelline og kan købes i normalt til sådan 55 kroner. Det er nok også derfor, jeg bruger den så meget, fordi den er ret billig i forhold til sådan alt muligt andet. Den her har jeg også snakket om før, ved jeg. Men den synes jeg egentlig bare er meget fin på huden. Den er ikke sådan alt for tung-agtig i forhold til, til hverdag. Så den blender egentlig bare lige ud, og jeg plejer at bruge en beautyblender. Men jeg tror godt, at alle sammen, vi kender det der med at være lidt for doven til at gå ud og gøre den ved.
Også fordi, at lige nu, der har vi faktisk heller ikke nogen badeværelser. Det hele er bare under renovering. Ellers normalt sådan, så har vi to badeværelser, men de begge to, de er lige blevet sådan revet fuldstændig op. Så jeg har simpelthen fået muligheden for at bruge en toiletvogn. Ikke særlig fedt, at man skal derud sådan hele tiden. Men det er altså vilkårene, når man skal lave om. Så når foundation den er blendet ud, så plejer jeg faktisk at bruge den her The Body Shop puder. Den er gået i stykker lige nu efter min tur til Aarhus med Katrine. Vi tog nemlig sådan en lille random spontan smuttur til Aarhus. Det var mega hyggeligt i hvert fald. Der kørte vi egentlig bare lige op en fredag, og så var vi der til om lørdagen. Og så mødte vi Matti og Nat i byen, og det var mega hyggeligt. De er seriøst alt for grineren, men det tror jeg godt, at I ved fra alle Natashas vlogs. Når jeg så har fået puder på, så går vi videre til bronzer, tænker jeg. Jeg bruger bare den her Hoola fra Benefit, og så fyrer jeg bare lige noget af det her på kinderne og heroppe i sådan min hårlinje, hårkanten. Yes, så plejer jeg også at putte lidt hernede ved kævelinjen, og så lidt her på siden af næsen, bare lige hurtigt. Jeg har også den her Hoola Light, og der er ikke særlig meget i, kun lige sådan herude i kanterne. Og så plejer jeg altså bare at bruge sådan en lille øjenskyggebørste, og bruge den som øjenskygge. Det fungerer helt vildt fint, og det giver bare lige sådan en lille skygge op på øjenlåget. Og det er det stort set noget, jeg gør hver eneste dag. Jeg tror bare, det er blevet sådan lidt en vane også at gøre det her. Og så skal vi selvfølgelig også have lidt mascara på. Og jeg har købt sådan en kæmpe en fra Essence. Jeg købte den i Spanien, og den var mega billig selvfølgelig, fordi den er fra det her mærke. Yes, så den har jeg egentlig bare lige tænkt mig at bruge lidt af i dag. Jeg går også lige ind med min roller lash her fra Benefit. Og så vil jeg altså rigtig gerne lige beklage mine negle. De er altså ved at flække mange af dem. Og planen er faktisk også, at jeg lige skal have dem klippet ned her i dag. Fordi det ser seriøst bare ikke pænt ud, når de er så forskellige længder. Så det kan være, at jeg lige kan nå det nu her, inden jeg også smutter. Nu fik jeg lagt min mascara, og så tænker jeg faktisk ikke rigtigt, at jeg gider at gøre mere. Men jeg tænker altså, at jeg lige vil klippe min negle af. Det lyder virkelig dramatisk, men det er også virkelig sørgeligt. Det er jo faktisk min egen negle, det her, som jeg har formået at gro rigtig lange. Det får også rigtig mange spørgsmål omkring, hvordan jeg kan gro dem så lange, og hvad jeg gør for det, og om jeg spiser vitaminer osv. osv. Men her må svaret altså bare være mega nederen og sige, at sådan er de altså bare naturligt. Det er ikke fordi, jeg gør noget sådan specielt meget for dem. Dog er jeg begyndt at gøre noget for at sådan holde dem stærkere. Det er nemlig, at jeg begyndte at bruge sådan noget gel-lak. Jeg laver det selv, og man kan også sådan få det lavet ude i forskellige saloner, tror jeg. Men det var altså bare sådan et sæt, jeg købte fra Depend nede i Spanien. Jeg er nemlig ikke sikker på, at man kan få det her i Danmark. Så det er egentlig bare sådan en basecoat, og så en farve og en topcoat, og så er der sådan noget UV-lys, man putter det ind i. Og det er ligesom det, der gør, at neglene de bliver stærkere. Fordi når man putter det her ovenpå, så gør det ligesom, at neglen ikke flækker så nemt, fordi det ligesom holder neglen stærk, hvis det giver mening. Jeg kan lige prøve at se, om jeg kan finde det inde på nettet, og så linke det ned i beskrivelsesboksen, det der sæt, jeg sådan taler om, jeg har købt. Men jeg vil altså klippe min negle ned nu, og det bliver rigtig trist, men det bliver også rigtig nødvendigt, fordi det ser bare ikke pænt ud mere. Og så bliver jeg selvfølgelig bare ved med at lægge det her neglelak, og så gror de så forhåbentlig lange igen sådan meget snart. Jeg fik altså klippet min negle ned, og nu skal jeg ellers se ud af døren. Jeg skal hen og nå et tog nu her, og så skal jeg ellers bare ind og være sammen med min veninde Claudia. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad vi har af planer, men det skal jeg lige have spurgt hende om. Jeg er på vej hen mod toget nu, og der er virkelig underligt vejr. Det er som om, det skal til at regne, men det er stadigvæk sådan lidt varmt udenfor, føler jeg. I hvert fald så fik jeg lige smidt en paraply i tasken, inden jeg gik hjemmefra. Så hvis nu det skulle komme til at regne, så er jeg altså forberedt på det. Okay, vi har fundet Claudia herover, og så har jeg lige kigget lidt på et halsteklæde, fordi jeg har virkelig meget brug for et halsteklæde. Men jeg kan bare ikke finde ud af, hvad det skal være. Jeg overvejer lidt sådan et helt sort Lala Berlin. Sådan, ja. Men jeg ved faktisk ikke lige, hvor man kan få det henne. Nej, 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 det er løgn, det er løgn. Der er nogen, der fløjter efter os, og det er rigtig weird. Godt. Vi skynder os bare at gå væk. Og der er faktisk rigtig mange mennesker i gågaden, så jeg lægger lige kameraet væk. Vi har lige sat os ind på den lille smalle og har lige bestilt en lille iskaffe. Og så venter vi ellers bare på noget mad, vi også har bestilt. Det er en mega hyggelig lille café herinde, som ligger nede i sådan den ene ende af Odense, kan man godt sige. Eller
den ene ende af gågaden måske. Ja. Så det sidder vi egentlig bare lige og skal have lidt frokost. Og så skal jeg nok prøve at huske at opdatere, når maden kommer. Typisk mig, så fik jeg altså ikke filmet maden. Men vi har en lille ostemad. Og så bestilte jeg noget avocado. Og Claudia fik et æg. Vi er lige taget op i magasin. Vi har fået spist færdigt. Og nu render vi bare lidt rundt her, fordi det faktisk begyndte at regne. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad det er, vi laver her, men Claudia, hun skal se på noget. Og så tror jeg faktisk, at vi tager hjem til hende bagefter, fordi hun bor herinde i byen. Det her sæt, det købte jeg i Spanien, og man kan altså få det her i Mango inde i magasin, hvis nogen var interesseret. Det er mega fint, og man kan også bare bruge det sådan for sig selv delende. Jeg brugte f.eks. den her top, da jeg var i Aarhus med et par sorte bukser. Det var meget fint. Det er mega lang tid siden, jeg sidst har opdateret vloggen, men vi har altså siddet oppe ved Claudia i 3 timer eller sådan noget. Og så besluttede vi os for at gå ned og finde at spise. Så vi har lige været nede på Burger Shack. Og det regnede helt vildt, så vi er bare blevet mega våde. Men vi har altså hentet noget mad med hjem. Og det skal vi bare til at spise, mens vi ser lidt Love Island. Så hele den her dag, den er stort set gået med at være sammen med Claudia. Og jeg vidste faktisk ikke, hvad jeg ellers sådan skulle lave i dag, eller jeg havde ikke sådan andre ting. Så det er altså bare en dag med Claudia nærmest. Nu må vi se, hvad jeg finder på, når jeg kommer hjem. Men hvad er klokken egentlig? Den er næsten 7:15. Kvart over 7. Så nu vil vi egentlig bare spise og se lidt fjernsyn, og så skal jeg også hjemme efter. Hallo alle sammen igen. Jeg er kommet hjem, og det er altså dagen efter, fordi jeg fik ikke afsluttet videoen desværre. Men det var sådan set, fordi der ikke rigtig skete mere. Jeg kom bare hjem, og så gik jeg sådan set i seng. Så derfor så vil jeg bare lige sige tak, fordi I har set med. Det er jeg virkelig glad for. Hvis I har et videoforslag, så skriv det endelig i kommentaren, fordi jeg skal lige ind i sådan rutinen igen med at få lavet videoer til jer sådan jævnligt. Ellers så kan I gå ind og følge med på min Instagram, hvor jeg opdaterer rimelig meget, synes jeg. I er selvfølgelig også velkommen til at abonnere her på min kanal, så I kan følge med i, hvornår jeg lægger videoer ud. Og ellers så håber jeg egentlig bare, at vi ses i min næste video. Hej!